Godmorgen mine YouTube-følgere og seere. Nu tester jeg Mail Barista Espresso Slow Roast, og det er ikke nogen reklame. Men det er hele kaffebønner. Sådan ser den ud, pakken. Og det er ikke nogen reklame. Og skål i kaffe. Har en lidt hen af frugtagtig strejf smag, og det er en god kaffebønne. Synes jeg selv, hele kaffebønner har en frugtagtig smag af strejf hen af toner hen af mørk og lys chokolade. Og net strejf hen af frugtagtig smag. Og velkommen til Kim Falks Hyggelig. Så giv en plus like, hvis I kan lide at se flere sådan nogle videoer, hvor jeg tester kaffe på min egen måde. Hvis I kan lide at se det, så kan I abonnere hernede og like.